Jeg hedder Mads. Jeg er 34 år gammel. Bor her i Aarhus. Jeg har fået lavet Botox, fordi at jeg i min hverdag bruger min ansigtsmimik utrolig meget. Og det fremkommer jo så, at man har en del panderynker hos mænd, fordi de er lidt stærkere i pandemusklerne. Derfor kunne jeg godt tænke mig et lidt glattere udtryk, hvilket jeg også har fået. Og det selv forstærker jo min æstetik udadtil og min fremtoning, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig rart, fordi så ser jeg mere frisk ud og er meget mere selvbevidst omkring det. Det er fuldstændig fantastisk. Altså, vi vil starte med at fremhæve helheden i oplevelsen at komme ind hos Lumelux. Altså, personalet er fuldstændig fantastisk, og man bliver taget godt imod. Der bliver taget hånd om en fra start af, og så er det meget afslappet at være herinde og få lavet den her Botox her. Og efterfølgende mærker man faktisk ikke rigtigt, at man har fået det lavet. Der er jo en virkningseffekt, som er op mod de her 10-14 dage, før der er fuld effekt på virkningen. Så man skal lige have lidt tålmodighed med sig, men man mærker det tydeligt og ser det også tydeligt, når den fulde effekt den er der. Jeg har haft en fantastisk oplevelse her hos Lumelux. Der er blandt andet fordi, at det er autoriseret klinik med erfarne sygeplejersker, som tager hånd om en, lige så snart man kommer ind i klinikken. De gennemgår hver et skridt, du skal ud for din behandling. Og dernæst så bliver du budt velkommen igen 14 dage efter til et tjek på din behandling. Og det gør mig tryg, fordi det også er autoriseret og med erfarne sygeplejersker, som hele tiden tager hånd om dig. Og især fordi det er helhedsoplevelsen, man også går efter og udtrykket udadtil, som betyder rigtig, rigtig meget for mig.